Jeg vil gerne byde velkommen her til denne uges udgave af Halvrummet, og det er jo som sagt en udsendelse, man kan høre både som podcast eller se som video på YouTube. Og Kasper Pedersbæk, det er jo dig, der står for analyserne her. Velkommen til. Tak skal du have. Du er ikke regnet væk i dag? Ikke i dag, men det er da lige før. Det er, jeg vil sige, jeg håber ikke Brøndby defensiv. Det er godt, den ikke tager lige så meget vand ind, som der kom ned i dag. Det må man sige, Kasper. Vi skal jo igennem nogle spændende ting i den her uge. Vi skal tale derby, analysere lidt på den kamp og kigge nærmere på den seneste tids resultater og formkurven. Og så har du også kigget lidt nærmere på Jens Stryger Larsen, som jo, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, måske flirter en lille bit smule med Brøndby. Det var vel det, man på godt gammeldags dansk kan kalde for en fløj til en fest, hvor der blev lagt op til lidt, ikke? Det skal vi igennem i dag, og så vil det også sige, at den vakse lytter vil jo huske, at vi i sidste uge talte om, at vi skulle tale dødbolde i den her uge. Du er i fuld gang og har gravet dig ned i dødboldene, men vi skyder den lige til næste uge, hvor der altså ikke er nogen kamp at tale på bagkant af. Det synes vi gav mere mening. Så kan vi komme rigtig i dybden med dødboldene og særligt hjørnesparkene. Præcis. To partnere har vi på Halvrummet, som gør det muligt for os at lave de her udsendelser. Den første partner, det er Energihuset Danmark. Det er dem, jeg sidder hos her. De lægger lokaler til vores kontor, så vi er sindssygt glade for Energihuset. Så håber også, at I derude I vil bruge vores partnere, hvis det er, at I får brug for det. Det kunne fx være en energirapport eller lignende. Så tjek Energihuset Danmark. Anden partner på den her udsendelse, det er Format Biograf i Ballerup. Og det er jo selvfølgelig blevet rigtig biografvejr. Nu i næste uge er der premiere på den nye film om Napoleon. Det glæder jeg mig i hvert fald personligt til at komme ind og se. Så det er jo rigtig biografvejr. Man kan tage ind og se nogle film med familien, eller med sig selv, eller med en ven. Men man kan også tage ud i format. Næste søndag bliver det så, når vi spiller mod Lyngby den 26. november, og se kampen. I biografens varme og mørke, fordi udebaneafsnittet det er formentlig udsolgt allerede nu, så hvis man ikke har fået billet, så kan man købe billet og se den i biografen sammen med sine medfans, og der er selvfølgelig kold øl og slik og popcorn og alt, hvad der både hører sig til en biograf, men også en fodboldkamp. Så husk så nok, at støtte dem, der støtter os. Og så nok også varmere end at skulle stå på Olympisk Stadion for dem, der ikke har fået billet derud til. Altså, det vil det sandsynligvis være, hvis værguderne fortsætter det her magtværk af et efterår, vi er vidne til. Nå, det var værgeudsigten og partneroversigten, og derfra så lad os gå til derbyoversigten, eller i hvert fald analysen af derbyet. Det endte jo med at blive, Kasper, hvis vi bare skal være helt ærlige, en lidt kedelig fodboldkamp. Hvis du snakkede om fløden før med Jens Stryger, så var det her, hvis det er afbrudt samleje, det var ved Gud ikke den mest velspillede kamp nogensinde. Jeg synes også, det afspejlede godt, hvad det var for to hold, der mødte hinanden på dagen. At det var to tophold, og det var to tophold, hvor man havde tydelig respekt for hinanden. Ja, det synes jeg også, at nogle af aktørerne var inde på bagefter, at det var sådan lidt, når jeg og uafgjort var fair nok. Og altså, da du så den her kamp, lignede det så en kamp, hvor var det noget taktisk, der gjorde, at holdene satte hinanden skakmat, eller var det to hold, som bare ikke ville tabe den her fodboldkamp, og derfor heller ikke jagtede det 100%? Jeg tænker, altså ubetinget har begge hold jo gået ind til kampen med det mindset og den udgangspunkt, at selvfølgelig vil man gerne vinde kampen. Men som jeg også tror, jeg skrev umiddelbart efter, så var det en kamp, hvor det var lidt som om, at de kørte på tur, en søndagstur, med håndbremsen trukket. Det var to hold, som var åbenlyst fokuseret på, at man ikke skulle blotte sig unødvendigt. Altså, det er jo svært at fuldstændig sige, det lå vi helt ned for. Men det var i hvert fald en kamp, hvor at to hold var meget fokuseret på at neutralisere hinanden, først og fremmest, og så ligesom, hvad skal vi sige, samle
op, hvad der kunne komme derfra. Og det så man jo altså på begge sider. Og jeg synes jo et eller andet sted, selvom det måske, altså selvom, og lad mig sige det med det samme, skulle der have været en vinder, var det, skulle den have faldet til FCK, men, altså, men med en snæver sejr i så fald. Det var ikke en kamp, der emmede af mål. Men man så jo også en respekt fra FCKs side af for Brøndby, for, altså, og som Jakob Næstrup jo også efterfølgende selv talte om i onsite, tror jeg det var, at man så jo, hvordan FCK jo altså, spillede jo i en decideret 5-5-0 nærmest mod bolden. Victor Klarsen var foretrukket som sådan en falsk 9-type, som jo faldt meget ned i banen, når Brøndby havde bolden og skulle forsøge at genere Daniel Vaz i opspillet. Du havde deres to kanter, det var, som også gik langt ned i banen for at lukke af på siden, og et eller andet sted, så var det jo også en form for, jamen det var en accept af at sige, okay, Brøndby er dygtige til en vis fase af spillet, så Brøndby havde en masse opspil, men FCK var så også dygtige, skal man også huske på, til at gøre det svært for Brøndby, der lige så snart de ligesom kom forbi det første pres, så havde Brøndby rigtig svært ved at komme videre med spillet, og det blev til meget sådan jappen frem og tilbage midt på banen. Og det var en kombination af, at FCK fik lukket på siderne med to mand, altså både en bak og en kant, der gik ned. Centralt var man godt nummereret, altså i forhold til antallet af spillere op mod Brøndbys. Og så var det jo også en altså, der var også noget manglende kvalitet i det, Brøndby udførte på den baggrund. Og jeg savner lidt, der er nogle offensive udfordringer for Brøndby, i hvert fald lige også i kamp mod FCK, som synes jeg blev meget godt illustreret ved, at jamen, man får simpelthen ikke produceret nok skud i øjeblikket. Ja, og noget, som måske har en sammenhæng, eller det ved jeg ikke, det må du jo svare mig på, men man vælger jo at starte med Yui Suzuki inden, og da jeg så det, så tænkte jeg, okay, men det må så være, fordi han skal udfylde en eller anden rolle i presspillet, fordi jeg synes, det koster lidt på vores presence i og omkring modstanderens felt, når vi spiller med ham i stedet for Ohi. Til gengæld giver det så noget i presspillet. Jamen, altså, man kan sige på en måde, at lige så udskældt måske Ohi har været fra nogle sider i forhold til manglende skud og mål, hvad jeg også har adresseret her i vores format her, så lige så meget har han også, som du selv siger, en tilstedeværelse, hvor man også kan bruge ham som opspilsstation i det opbyggende. Og der var Brøndby noget tyndbenet. Altså det er hverken Kvistgaard eller Suzuki at takke med. Har ikke den samme evne, som Rohit trods alt har vist i efteråret, til at kunne holde fast i bolden og ligesom lægge den af til sin medspiller på samme måde. Og det blev meget etbenet for Brøndby. FCK var gode til at sige, okay, de vidste godt, jamen, vi skal ikke ud og løbe om kap. De skulle ikke ud og have store tunge Dennis Vavro til at løbe om kap med Suzuki og Kvistgaard. Så de gjorde det, at de, lige så snart Brøndby lagde an til de her bolde i bagrummet, jamen, så faldt de ned. Og så kunne de tage duellerne face forward, i stedet for at skulle altså løbe ned med, hvis man forestiller sig, at de ligesom løber ned med ansigtet mod eget mål. Der manglede Brøndby, ja, det er nemt at sige kvalitet, men altså, det var en kamp mod en dygtig modstander, der må man også bare acceptere, at det er svært at spille mod, altså det er holdet, der ligger nummer 1 lige nu, vi spillede mod, og det er en kamp, hvor man siger, okay, det er et svært sted at spille på den konto. Og der synes jeg overvejende, at Brøndby kan være altså, ikke fuldstændig tilfredse, men i hvert fald acceptere at sige, okay, i en kamp, som kunne have tippet FCK's vej, så lykkes man trods alt med at begrænse dem også så meget, så at en uafgjort ikke var fuldstændig usandsynligt. Marko Divković var jo tilbage efter en skadespause. Hvad kom det til at betyde for Brøndbys spil? Hvis noget. Man kan sige, altså deres opspil bliver mere jævnt fordelt, altså i forhold til højre og venstre side. Men det blev også præget af, at FCK var gode til at trække deres yderangribere ned på siderne. Det var så, Rooney Badaji i højre siden. Så man kan sige, at en ting var, at Divković havde Rooney foran sig, men så havde han så højre bakken liggende bagved og lurede, så altså FCK, de stækkede lidt Brøndbys wingbacks. Og så vil jeg faktisk sige, det større issue, det er faktisk mod højre, fordi Nicolai Wallesen har jo det her udgangspunkt til venstre i det her halvrum, altså det her rum mellem, hvad skal vi kalde det, ydersiden, altså på bakkens side og den centrale midtbane.
Der fungerer Wallis jo rigtig fint som sådan en opspilsstation, og kan jo godt facilitere venstrebakken, eller venstrevingbakken, der kommer løvende. Udfordringen modsat, det er jo lidt det her med, når det er Josip Radosevic, der har den her anden sekserrolle, otterrolle, hvad kalder det, hvad du vil, ved siden af Daniel Vaz, så er det jo Rado, der er blevet skubbet højt i banen, og det kan vi jo se, det kan alle jo se, der har set de sidste kampe, hvor han har spillet, og der er det sværere, fordi når han skal agere, nu siger jeg, den her opspilstation, han vender ikke lige så godt med bolden, og det er et faktum, altså sådan er det bare, og det er den spillertype, han er. Han er ikke lige så god til at facilitere og sætte Sean Kleiber op højere i banen, og der skal Sean Kleiber ligesom længere tilbage og selv få flyttet bolden frem. Og det er en udfordring for Brøndby. Det er noget, som skal adresseres af den ene eller anden vej, for at man ligesom kan få optimal udnyttelse af en spiller som Sean Kleiber. Hvordan taler den her derby 0-0-kamp ind i sådan, hvad kan man sige, trenden for Brøndby, altså den seneste formkurve? Hvis vi bare tager fra seneste landskampspause, så er det jo blevet til 2 sejre, en over Nordsjælland i Superligaen, en over Randers i pokalen, og ellers 3 remier. Jamen, altså jeg vil sige, grundlæggende taler det, altså hvis vi ser helt overordnet på det, så har det jo også været et program, hvor vi siger, okay, det har altså været FC Nordsjælland, det har været AGF, det har været FCK, og så var der så Randers ude der først, som også, altså trods alt, og det skal man også huske, og det, så kan man sige, okay, det er da bare Randers, ja, men Randers har været stærkt opadgående, og har faktisk haft rigtig gode resultater i en lang periode, og også underbygget af faktisk gode, nu siger både præstationer og data bag de præstationer. Så det har også været et svært program, men når det så er sagt, jamen så er det altså en lille trend mod, at Brøndby har lidt sværere ved at skabe det her plus på chancekontoen, uden man i øvrigt på nogen måder ligger i minus. Det er slet ikke sådan, det skal forstå. Det er bare blevet mindre, og det vil sige, at man, når ens chancekonto, altså expected goals difference, forskel mellem, hvor du tillader selskaber, og hvor du tillader imod, når den bliver mindre, så bliver det jo mere lige kampe, der er mere altså står og svinger på en uafgjort, og så på dagen bliver afgjort af noget individuel kvalitet, som gør, at man måske lige får det ene mål, der tipper det Brøndbys vej. Og det er jo meget godt illustreret ved kamp mod Nordsjælland, hvor det er jo Nicolai Wallis, der i det her øjebliks ekstraordinær kvalitet, jamen så er det jo, han brager den ind fra kanten af feltet af, ikke? Og der kan man godt se, at det har været lidt det beror lidt mere på individuel kvalitet lige nu. Og det er noget af det, som også i hvert fald man skal arbejde med, og så man ikke ryger for meget i den her nedadgående trend. Ja, hvis du var Jesper Sørensen og trænerteamet, hvad ville du så bruge den her landskampspause på træningsbanen i forhold til det, du har set fra holdet i kamp den sidste måneds tid? De skal finde en løsning på, når, altså fordi modstanderen, og det, sådan er det jo bare, altså sådan er fodbold jo bygget op, og sådan er det jo, og hvad skal vi sige, når modstanderen analyserer det, det er jo, at de har jo adapteret til, men altså, jeg tror ikke, du det kræver mange analytiske evner at sige, okay, Daniel Vaz, han er sgu rimelig vigtig for Brøndby, derudover Nicolai Wallis, han er også en god spiller, ja, det er virkelig ikke nogen udfordring at få øje på, og modstanderen er ved at tilpasse sig og sige, okay, fint, vi ved, at Vaz, han skal ikke på bolden og have tiden til at lægge dit aflevering. Vi ved, at vi skal være opmærksomme på Nicolai Wallis og hans dybdeløb, hans hvad skal vi kalde det, anden bølge crash ind i feltet, hvor han er kommet til rigtig mange afslutninger og assist i det her efterår. Og Brøndby skal finde, og der ved jeg simpelthen ikke, om løsningen kan findes på en landskampspause. Det tænker jeg ikke, man bare lige kan trække sådan en kanin op af hatten sådan der. For det er et, man skal arbejde på at blive bedre offensivt, men man skal finde nogle andre løsninger, så man ikke siger, okay, Vaz er den eneste, og det er mod Wallis, fordi modstanderen har også godt luret. Fint, vi overbelaster området omkring Wallis, og så lader vi Radosevic eller den modsatte 8 stå lidt mere alene i forhold til, at man siger, jamen værsgo, få den tid på bolden, fordi vi ved, I bruger længere tid på angreb over højre end over venstre, hvor Wallis er. Der er jo ikke så meget defensivt, jamen,
Forsvaret lukker stadig flot af. Man spiller til i snit, modstanderen har i snit et mål eller mindre per kamp. Og de scorer sådan set også tilsvarende. Det synes jeg, altså, det er svært at sætte en finger på. Så det er offensivt, der er noget, der skal... Jeg vil ikke kalde det for et problem, men jeg vil kalde det for et punkt, som man skal være opmærksom på i den umiddelbare fremtid, som man ikke ender ud i. Man reelt set lige nu har mere eller mindre kun Wallis og Kvistgaarden, der har de her skud, som Brøndby ligesom får noget ud af. Vil du sørge for at få Ohi integreret ind i startelveren igen og prøve at få banket noget selvtillid ind i ham? Altså, er det en del af løsningen, tror du? Ja, og en del af løsningen er, at man skal ikke have ham til at lave alt muligt andet på banen. Og hvor meget der er taktisk i forhold til det, som Ohi på den seneste har fået, altså ligesom har lavet på banen i forhold til, nu siger alt det andet, end at være i feltet og komme til skud. Og hvor meget der er et spørgsmål omkring rent selvtillid i forhold til, at man som spiller har den der, hvor man siger, okay, man vil gerne være en del af det, uden, altså og når man siger, okay, man som angriber, man mangler målene. Og vil man så være, er det så ubevidst eller bevidst for ham, at sige, okay, så man ligesom søger mere end med ned at være en del af spillet, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald et fokuspunkt, det er, at han skal være mere central, en mere central fokuspunkt, og han skal komme til flere skud, og man skal sætte ham op til de gode skud inde i feltet, fordi Ohi er ikke en spiller, som skal have den alle mulige andre steder. Han skal have den inde i feltet, han skal serviceres derinde, og det for mig ville det være det vigtigste, hvad enten det så er et bevidst taktisk valg for Jesper Sørensens side af, eller om det simpelthen er et selvtillidsspørgsmål fra Ohis side af, men så er det i hvert fald der, mit fokus ville ligge. Og hvad med bare lige... Hvis vi alligevel skal tale lidt om defensiven, selvom det ser solidt ud, så har det jo lidt været den her højre stopper for Brøndby, som har været tvivlsspørgsmålet i forhold til, hvem skal spille, og det der fejlene lidt er kommet fra. Kan du forstå, hvis trænerteamet, jeg ved ikke, om de er det, men hvis de var fristet at prøve en opstilling, hvor du rykker Frederik Alves ud til højre og starter med Rasmus Lauritsen i midten, eller vil du død af pin holde fast i Alves, som har været så god inde i midten? Jeg vil holde fast i Alves. Jeg vil være rigtig ked af, hvis han blev flyttet derfra. Altså en spiller der over, ja, nu kan jeg huske, hvad vi er nået til, 15 kampe nu, ikke? Har gjort det så godt. Og altså du har en i øvrigt også en, altså en yngre spiller, som er så stærkt præsterende, så det er ikke der jeg vil begynde, og især også fordi at jeg ser et behov for at relationen til Jakob Rasmussen bliver styrket. Fordi en smule, hvis vi skal finde håret i suppen, er det som Brøndby er udfordret på. Og der har Jakob Rasmussen også en, altså han har præsteret, nu siger jeg dårligt, at det, altså han har jo lagt exceptionelt stærkt ud. Men en lille smule hård summe, så har det været, at der har været nogle sårbarheder bag ham. Altså han er blevet spillet i ryggen nogle gange. Man så det en enkelt gang mod FCK, hvor Lerager, heldigvis vil jeg så sige, fordi det ikke er en hurtig spiller, bliver spillet mellem ham og Alves. Og man ser nogle gange også, at nu kan jeg huske, hvornår det var scene, som det var mod... Jo, det var mod AGF, tror jeg også, det var, at han har lidt den, altså han blev lidt spillet på blindsiden, og der kunne jeg godt tænke mig, at Jakob Rasmussen og Alves, de fortsætter med at udvikle deres markedskab, og jeg ville være ked af det, hvis man ændrede på de to spillere på stammen, og der er det højrestopperen, som er der, hvor jeg vil gå ind og pille, hvis noget. Og så det sidste emne, vi skal igennem i dag, det læner sig også lidt op af en analyse, du har skrevet på 3.dk, Kasper, som man kan gå ind og læse, hvis man vil endnu dybere i materien med det her. Jens Stryger Larsen, han er jo lige nu samlet med det danske landshold, og derfor så kommer der også nogle interviews ud og nogle vinkler, og der er så kommet et interview ud med Stryger, hvor han ikke afviser et comeback til Brøndby. Spørgsmålet er, skal Brøndby afvise et comeback til Stryger, eller kan der ligge en ny Daniel Vazquez gemt her? Altså, det er ikke en blank afvisning, det er slet ikke. Men det skal heller ikke være, og det sådan gælder det sådan set for alle potentielle hjemvendte spillere. Det skal heller ikke være en, hvor man siger, ja, du har spillet Brøndby tidligere, vi tager dig, og så finder vi ud af, hvor du skal passe ind på efterfølgende. Slet ikke, men jeg synes det ville være tåbeligt og blankt afvist det på forhånd og sige nej, han skal slet ikke ind overhovedet, men nej, det er heller ikke, selvfølgelig skal det heller ikke være en, hvor man bare
hiver ham ind og siger, så finder vi skud af, hvor du spiller bagefter, slet ikke. Mm. Så hvor kunne du, hvis nu, at det her blev aktuelt for Brøndby, hvor vil du så se Jens Stryger Larsen kunne bidrage til det her Brøndby-hold, som vi ser lige nu, fordi vi har jo fået styr på venstre bak, der har vi Marko Divković, vi har fået styr på højre bak, der har vi Sean Kleiber. Ja, og det er også derfor, at som jeg også skriver i den her analyse ind på 3 point, død pigen skal det ikke være en, hvor man bare hiver ham ind. For det sidste Brøndby må stå med nu, det er en situation, hvor at du har Sean Kleiber og Stryger, altså to, nu siger jeg, gamle spillere til den samme plads, og hvor man, altså hvis man nu siger, at det er Stryger, man ser ham som høj vinkbak, man skal ikke stå med to spillere, som man siger, til den samme plads, og må bænke den ene. Det, sådan skal truppen ikke bygges op. Det vil være fuldstændig at skyde sig selv på det groveste i foden. Og især fordi du har en spiller som Sean Kleiber, som altså, du jo trods alt har hentet ind for, som en, nu siger, profileret aktiv, og mod venstre, jamen det skal heller ikke være en spiller, som går ind, altså det vil også være at skyde sig selv i foden her, og når du har en Marko Divković, som jamen har været en potentiel, altså kæmpe gevinst, og du har en ung spiller, Lukas Larsen, der kommer nede fra. Det skal være, fordi man kan se noget værdi i at hente Jens Stryger Larsen ind til noget andet. Altså, og når man gør det, skal jeg lige skynde mig at sige, skal det ikke være sådan, at man henter ham ind, og så ligesom ikke bare beholder status quo. Så skal det være, fordi man siger, så skal det være, fordi en sportslig vurdering er, det Jens Stryger Larsen bringer ind, jamen det hugger man af. Han sætter sig ind på en af de øverste pladser i træet, og så saver du et af de nederste grene af. Altså, jeg skal ikke gøre mig til dommer over lige nu, hvem er det, man skal sakse i så fald, men for at sætte ord på, altså, nu er meget relevant for en spiller, som jeg jo så godt vil sætte navn på, som jeg ikke tror har en fremtid i Brøndby, men lad os nu sige, at det var, man havde en ung spiller, man havde Sebulonsen til højre bak, og man simpelthen hentede Jens Stryger Larsen, så er det jo klart, jamen, hvor er det, man skal sakse henne, og det vil jo så være Sebulonsen, som jo, hvis man nu siger, at ham og Stryger spiller den samme plads, som jo så har lavet livet, fordi man siger, man henter Stryger ind med så meget mere kvalitet, og så ryger den, ja, som jeg siger, nederste gren, den bliver savet af. Og det er jo sådan, man skal se, altså det er jo sådan, den sportslige vurdering af Jens Stryger skal være. Det skal være, at han kan komme ind og spille et sted, en position, en rolle, hvor man siger, okay, de alternativer, der er, han er meget bedre, og så ryger det svageste led. Hvis man kan sige, så stryger det svageste led. Ja, det stryger det svageste led. Ikke, fordi han er det svageste, men man stryger det svageste led. Udmærket ordspil, vil jeg sige. Ja, vi prøver vores bedste her, Kasper. Hvor, hvis du bare skal komme med din sådan helt egen hjemmebrygget analyse på det her, hvor sandsynligt vil det så være, at Brøndby går efter Jens Stryger? Jamen, altså jeg synes ikke, altså det har du vist med Daniel Vaz senest, at man vil gerne hente tilbage, hvis det rette, altså jeg tror du har set, hvad der konstant sagde med Daniel Vaz, men hvis det rette tidspunkt var der for både spilleren og klubben. Og det kan jo godt være, og det er jo det, man skal huske, det kan jo godt være, at det rette tidspunkt er der for spilleren. Men hvis det rette tidspunkt ikke er der for klubben, så skal man ikke hente ham. Jeg kan godt være lidt i tvivl i forhold til det rette tidspunkt for klubben, i forhold til, at man har vinkbakkerne på plads. Der vil jeg være rigtig ærgerlig, hvis man gik ind og hentede, som jeg lige har ridset op. Igen, ikke fordi jeg har noget mod Jens Stryger, men fordi man har nogle andre aktiver på plads i klubben lige nu. Der hvor at, og det er jo fuldstændig, at det er jo svært at vurdere, det er jo noget, der foregår i hovederne på Jesper Sørensen og på CV og den sportslige ledelse, jamen, så skal det være, fordi man vurderer, at Jens Stryger kan gå ind og tage den samme rolle, som han havde i Udinese på et tidspunkt, hvor han spillede den her yderstopper i en tremandsbagkæde. Altså han skal ikke være i en duo derinde, men i en trio, hvor han spiller den yderste. Der har han spillet tidligere, han har spillet altså, nu siger jeg, mange minutter, hvad der svarer til en hel sæsons minutter på den plads. Men så skal det være, fordi man går ind og vurderer, at han kan gå ind og løfte den højre stopperrolle på kort sigt. Og så skal det være den vej igennem, det valg, man tager på den konto. Ikke? Vi må se, om han stryger ind i Brøndby-truppen, eller om han fortsætter der, hvor han er. Ikke desto mindre, så vil det være de sidste ord fra denne uges udgave af Halvrummet. Tak til dig, Kasper, som altid. Selv tak.
tak til vores partnere på Halvrummet. Det er Energihuset Danmark og Format Biograf i Ballerup. Vi er tilbage med mere Halvrummet i næste uge. Der kommer vi som sagt til at zoome ind på Brøndbys dødbolde og hjørnespark, så det kan I godt glæde jer til. Det ved jeg, at der er rigtig mange, som er meget interesseret i, om vi er gode til, eller om øjetesten matcher datatesten. Det er godt, ja. Kasper. Så tales vi ved næste uge, og til jer andre, vi ses og vi lyttes.